Nu optager den. Okay. Nå. Okay, det her det er vaskeskrummefinden. Det er Theis. Vi tager nummer 8. Vi tager en nummer 8, du. Det er okay. Skal det være program 1 eller 2, eller? Ja, vi bare vi tager det med noget lav varme. Jo. Okay. Man skal starte med... Man skal jo starte stille og roligt. Det er den der S. Lav arm. Så skal du op, men jeg skal også trykke start. Sådan der. Skal ned. Der. Men det kan man ikke. Så bare lav varme. Bare lav varme. Lav varme, ja. Ja, hop ind med dig. Nej! Nej, det er fucking... Hold kæft, mand. Din gas, Theis. Husk nu, rekorden det er 300. Så vidt jeg kan tælle, så er det kun en 10. opgang nu. Så skal du lige gange med 10, ikke? Mark, kom ind der. Det er sådan. Har vi vasketrummelefinden. Take 2. Take 2. Jeg tror, du skal ind med benet først. Nej, jeg kan også med der. Bare kæft en tom her. Der er varmt til mand. Jeg brænder mig. Nej, overhovedet ikke. Din gas. Er du klar? Nu er det. Sørg for at holde dine ben inde. Ja. Hvad laver du? Jeg kan ikke gå for det, mand. Bare tæt den. Bare skub dine ben lidt ind. Ja, endelig. Kom længere ind. Sådan, Mark. Kom nu ud. Sådan. Og det er tørtumlefinden!